Hej så, ja, det er en prøvevideo, så jeg vil lige se, om man kan noget meget specielt. Nej, faktisk ikke så specielt, men ja. Der kommer min hund. Lille Sivka. Den navn er Sivka. Det er min lille mus. Ja. Nu skal vi se, om der er noget, der lader sig gøre. Så jeg sidder lige og optager min hund imens. Det er sådan lige op. Ja, okay. Jeg hedder Sivka. Jeg er en lille buddemutte. Nu går jeg min vej, for det kan jeg ikke. Jeg var et kamera. Jeg kan godt lide kamera. Ej, kamera. Nu får jeg myser. Jeg skal også til ham. Okay, nu har det vist gået længe nok her. Men jeg skal også lige vise, hvor dygtig min hund er. Når jeg har den. Sivka. Bude. Bude. Ja. Bude. Nej, sæt ikke på det. Du får det. Får det. Okay. Lige. Får det. Får det. Får det. Får det. Anden på det. Yes. Kan du vise det? Ja. Ja. Okay. Ja. Ikke så dygtig, som jeg havde regnet med. Men ja. Vi ses.